Vi ønsker dig tillykke med din Huskylock 460 ED, og vil med dette grundkursus vise dig, hvor hurtigt og enkelt du anvender Huskylock på bedste måde. Kurset består af 7 afsnit. Efter hver afsnit vises dette symbol, som angiver, at du nu kan udnytte videoens muligheder for stop, repetition og fast billede, mens du selv udfører de momenter, som blev vist. Her kommer første afsnit. Undervisningen er gjort på Huskylock 460 ED. Bogstaverne ED står for elektronisk og differential transport. Elektronikken giver maskinen større nålekraft. Der findes også en overlock-maskine uden elektronik, der hedder 460D. Som standard tilbehør er der en plastikhætte, symaskineolie og rengøringsbørste, en nåleæske med 4 standardnåle til symaskiner, 2 skruetrækkere til brug ved skift af nål og underkniv, en pincet, som kan være til god hjælp, når du træder maskinen, 4 net, som trækkes over trådruller, som er helt lige. Nettet bevirker, at trådene holdes på plads og ikke glider ned. Nettet kan også anvendes til koniske ruller, hvis du f.eks. ofte flytter eller transporterer maskinen. Tråden, som du normalt bruger, er en tynd polyestertråd specielt beregnet til overlocksyning, og som giver en fin og smidig søm. Desuden indeholder en trådkejle mere tråd end en normal trådrulle, og det bliver derfor billigere at sy med rigtig overlock-tråd. Sæt kontakten på on, lyset tænder automatisk. Træk teleskopstangen op. Stil nålen i øverste stilling ved at dreje håndhjulet mod dig. Løft trykfodsløfteren op og frigør trykfoden ved at trykke på den røde knap bag trykfodsfæstet. Ved at løfte trykfoden ekstra op, bliver der mere plads. Når du skal prøve justering af trådspændingen, er det nemmere at anvende tråd i samme farve som trådspændingsskemaet. Bag frontlugen findes over- og undergriberen. Rækkefølgen for trådningen er undergriberen, overgriberen, højre nåletråd og til sidst venstre nåletråd. Tryk ind og drej overkniven op for nemmere trådning. Træk undergribertråden gennem alle trådningsstederne i den rigtige rækkefølge og følg skemaet på frontlugens inderside. Før tråden gennem teleskopstangens trådleder, under lederen på maskinen og videre til trådspændingshuset. Hold frikoblingsgrebet til trådspændingen nede, når du lægger trådene mellem spændingsskiverne. Undergriberen skal så langt til venstre som muligt ved at dreje håndhjulet. Anvend pincetten til at føre tråden gennem de nederste trådledere og bagfra gennem hakket i griberens bagkant. Drej på håndhjulet og flyt undergriberen så langt til højre som muligt. Flyt overgriberen med håndhjulet og træk gribertråden til siden. Kontroller, at tråden kommer ind mellem trådspændingsskiverne.
den højre nåletråd, gennem teleskopstangens trådleder, under trådlederen på maskinen og videre til trådbøjlen over nålen. Før tråden mellem trådbøjlerne, herefter rundt i den højre bøjle og videre til nålen. Træd nålen. Træd til sidst den venstre nåletråd. Læg tråden i midten og rundt i den venstre bøjle og videre til nålen. Sæt trykfoden på plads. Sænk trykfodsløfteren. Drej kniven ned og kontroller, at trykfoden sidder rigtigt. Læg trådene bagud. Luk frontlugen, sænk trykfoden og sy en trådkæde. Indstil samtlige trådspændingsgreb på den markerede grundindstilling 4. Med korrekt grundindstilling behøver du sjældent at ændre trådspænding, selv ikke ved syning i forskellige materialer. Du kan i stedet ændre skærebredden ved at flytte underkniven, så sømbredden bliver bredere eller smallere. Sømmens bredde reguleres med sømbredde-skærebredde-knappen. Sømbredde-knappen kan indstilles på 5, 6 eller 7 mm bredde. Med stinglængdeknappen reguleres sømmens tæthed. Lange sting eller korte sting. Det beror på, hvad du syr og i hvilke materiale. Differentialknappen justerer mængden af tøj, som fremføres fra den forreste til den bagerste transportør. Stil drejeknappen på N til syning i de fleste stoffer. Justering behøves ved syning i tynde eller rigtig tykke elastiske materialer, for at sømmen ikke skal rynke eller flane, eller ved rynkning. Med differentialet indstillet på N, stinglængden 3 og skærebredden 5, syr du en grundsøm, som passer til det meste. Indstillingen af trykfodstrykket er til normale sømme og behøver ikke at ændres, med mindre emnet er meget tykt. Selvom det i de fleste tilfælde er muligt at sy med trådspændingen i de markerede felter, kan det blive nødvendigt at ændre spændingen på en eller flere tråde. Så gælder det om at vide, hvilken af sømmens tråde, som kommer fra hvilken trådkejle. Nåletrådene syr lige søm og binder trådkæden sammen. Den venstre gule nåletråd syr stoffet sammen og er synlig på retsiden. Den højre røde nåletråd syr en forstærkningssøm over overlocken. Den grønne overgribertråd danner trådkædens overside, mens den blå undergribertråd danner undersiden. Over- og undergribertråden skal mødes på stoffets yderkant. Sy altid en prøve på 2 lag stof for at kontrollere trådspændingen, da denne kan påvirkes af stoffet og trådens tykkelse. Her kommer nu nogle eksempler på, hvordan du kan justere de respektive tråde for at få en jævn søm med rigtig trådspænding. Er den venstre nåletråd for løs, kan stingene ses på retsiden. Hvis du ikke har 4 ruller tråd med samme farve som stoffet, er det vigtigt, at den venstre nåletråd har samme farve som stoffet, da den syr emnet sammen. Hvis nåletrådsspændingen er for hård, kan den trække stoffet sammen. Her er undergribertråden for løs, men overtråden kan også være for stram. Juster og sy en prøve. Nu er overgribertråden for løs, men undergribertråden kan også være for stram.
Juster og sy en prøve. Her skal trådspændingen strammes op på begge gribertråde. Nu er sømmen perfekt, og gribertrådene mødes på kanten. Inden vi fortsætter, bør du sy nogle prøver med skiftevis forskellig trådspænding på hver tråd. Skift tråden på en enkel måde. Klip alle tråde over. Sæt de nye trådruller på og bind gribertrådene sammen. Frakobl trådspændingen og læg de nye tråde således, at knuden har passeret spændingsskiverne. Det er nemmere at træde nålene med overkniven oppe. Nåletrådene skal trædes om, da knuden ikke kan komme gennem nåleøjet. Overkniven drejes på plads. Luk frontlugen, sænk trykfoden og sy en trådkæde. Afstanden mellem nål og stoffets kant kaldes skærebredden. Denne kan justeres mellem 5, 6 og 7 mm. Normal skærebredde, sømbredde, er 5 mm. Med drejeknappen flytter du kniven og får mere sømbredde. På denne måde får du en bredere søm og kan justere trådspændingen, hvis trådlykkerne ikke mødes på kanten. På tykt tøj eller jeansstof giver 7 mm en bred sømrum, som holder tøjets tråde på plads. Overloksømmen er også god til overkastning alene, hvor sømmerummene skal presses til hver sin side eller til yderkanter på belægninger. Du kan overkaste med 3 eller 4 tråde. Overkastningen bliver stærkere med 4 tråde. Ved overkastning med 3 tråde kan den højre nåletråd klippes af. Er tøjet kraftigt eller tæt, bør den højre nål fjernes. For at få en smal overkastning anvendes kun den højre nål. Hver nål har sin egen nålebeholder med en skrue. Løs nåleskruen, mens der er tråd i nålen. Skulle du tabe nålen, sidder den fast i tråden og falder ikke ned i maskinen. Klip tråden over, fjern nålen og sy.
Sæt den venstre nål på plads. Nålen skal sidde med den flade del af kolben bagud. Træd maskinen igen. På følgende måde hæfter du tråden ved start og stop. Sy en trådkæde og sy nogle sting på tøjet. Stop med nålene oppe. Løft trykfoden og stræk trådkæden. Læg trådkæden oven på tøjet og sy kæden fast. Sy nogle sting uden for stoffet ved sømmens afslutning. Løft nålen og trykfoden. Vend stoffet lidt forskudt i forhold til kniven. Sy over den allerede syede søm. Ved fastsyning af f.eks. ribkanter på ærmer eller ved halsudskæringer anvendes grundindstillingen. Differentialet på N. Stinglængden 3. Og sømbredde 5. For at få en pæn sømafslutning kan du klippe lidt af sømbredden. Læg tøjet ind, så kniven begynder at skære efter det afklippede stykke. Med overlockmaskinen er det nemt at sy uden brug af knapnåle. Skal du bruge knapnåle, så placer nålene ved trykfodens venstre side i sømmens retning, så nålene aldrig kommer i nærheden af kniven. Syr du over en nål, er kniven ødelagt. Når du afslutter en søm, sy en trådkæde. Før den under trykfoden og lad kniven klippe tråden over. Hurtigt og enkelt. Kantafslutning som oplægning eller løbegang gøres også med normal indstilling. Læg stoffet op og fold ombukket tilbage under stoffet med ca. 0,5 cm af stoffet uden for stoffets ombukningsfold. Sy en søm gennem alle 3 lag og skær det overflødige sømrum af samtidig. Det er vigtigt at bruge differentialtransportøren ved syning i elastiske stoffer. Med grundindstillingen bliver sømmen bølget og grim i groft strikkede materialer. Men med differentialet på 2 fremfører den forreste transportør mere stof, og sømmen bliver glat og jævn. Er tøjet meget kraftigt, kan stinglængden og sømbredden øges og trykfodstrykket mindskes. Nu bliver sømmen glat og perfekt. Syr du en normal søm i tynde, strikkede og vævede stoffer, kan sømmen trække stoffet sammen. Indstil da differentialet på 0,7. Den forreste transportør fremfører nu mindre stof, og emnet bliver udstrakt. Resultatet bliver en fin søm. Da når gribtrådene lykker på stofkanten, justeres det nemmest ved at øge skærebredden, så tøjet udfylder sømmen. Hvis lykkerne ikke forsvinder, skal trådspændingen justeres. Rynkning af flæser til kjoler, gardiner og detaljer fra hjemmet tager normalt lang tid. Men med en overlockmaskine går det hurtigt og nemt. Stil differentialtransportøren på 2 og stinglængden på 5 mm. Jo højere tal, desto flere rynker. Start med at sy en ca. 15 cm lang trådkæde.
Placer tøjet. Kniven bruges nu kun som lineal og skal ikke skære i tøjet. Ved langsom syning bliver der flere rynkninger. Ønsker man flere rynker, strammes trådspændingen på nåletrådene. Afslut med en ca. 15 cm lang trådkæde. Trådkæden kan nu anvendes til at regulere rynkerne. Både om der er for lidt eller for meget. Er rynkningen for kraftig, kan du justere ved at glatte stoffet ud. Ved at tage den højre nåletråd og trække i den, får du flere rynker. Vil du sy den rynkede flæse fast til et glat stykke stof? Stil differentialet på N. Stinglængden 3. Sømbredde 5 eller 6 og normal trådspænding. Læg flæsens retside mod stoffets retside. Lad det glatte stykke stof ses lidt uden for flæsen. Sy flæsen fast og anvend knivens inderside til lineal for flæsen, samtidig med at du skærer det glatte stof af. Og nu er det tid til selv at prøve differentialtransportørens muligheder. En smuk og enkel kantafslutning får du med en rullesøm på flæser, gardiner, kjoler med mere. Kun den højre nål bruges til rullesøm. Løs den venstre nål, mens denne stadig er trådet. Tag nålen væk og klip tråden af. Træk stingtungens tap så langt mod dig som muligt. Stil stinglængden på ca. 1 og sømbredde på 5. Stram undergribertråden til ca. 8 og sy en prøve. Ved at udskifte overgribertråden med en dekorationstråd får du en enkel og smuk kantafslutning. Inden vi fortsætter, kan du prøve at sy en rullesøm. Til din Husky-Lock 460 ED kan du købe ekstra trykfødder. Skift til oplægningstrykfoden, så kan du på en enkel måde lægge usynligt op og samtidig overkaste yderkanten. Det bedste resultat får du i normalt vævet stof. Fold og hæft med nåle som normalt og skyd folden ind under stoffet. Lad nogle centimeter af kanten være uden for folden. Indstil trykfodens styrlineal, så ryggen af folden følger linealen, og nålen hæfter yderst i folden. Sy gennem de 3 lag stof og klip det overskydende bort. Elastiktrykfoden kan du bruge til fastsyning af elastik på f.eks. undertøj. Stil stinglængden på ca. 4 og sømbredden på ca. 5. Bredden justeres efter elastikken. Løsn trykfodens skrue. Løft trykfodens øverste, forreste plade og før elastikken ind og videre under trykfoden. Skift til elastiktrykfoden. Sy nogle sting over elastikken og kontroller transporten. Læg tøjet under trykfoden og sy en prøve. Indstil elastikkens udstrækning ved hjælp af skruen. Med tittekant-trykfoden kan du sy en tittekant fast og få et pænt udseende på tøj og til hjemmets indretning. Tittekanter sys fast med normal indstilling. På trykfodens underside findes der et spor, hvor tittekanten skal ligge. Læg tittekantens retside mod tøjets retside. Du kan sy tittekanten fast på et enkelt lag stof som en kantafslutning, eller direkte i sømmen.
Med rynketrykfoden kan du rynke på flæser og samtidig sy den fast på en pude eller et gardin. Indstil maskinen på grundindstilling. Stingelængden stilles mellem 3 og 5 mm, alt efter stoffets tykkelse. Monter rynketrykfoden og stil differentialet på 2. Læg det emne, som skal rynkes, under trykfoden og sy. Indfør det stof, som skal ligge glat mellem de 2 skinner, og skub det frem til nålene. Rynk og sy sammen. Med perletrykfoden kan du i en arbejdsgang sy et perlebånd fast på yderkanten af en jakke eller midt på en kjole. Åbn frontlugen og drej kniven op. Fjern den højre nål med tråden. Klip tråden over. Træk stingtungens tap imod dig. Indstil differentialet på enden og stinglængden på 3-5 mm alt efter perlernes størrelse og sømbredden ca. 5. Trådspændingen på nåletråden skal være ca. 3, overgriberen ca. 3 og undergriberen ca. 6. Læg perlebåndet i trykfodens leder og videre under tunnelen. Monter trykfoden og sy perlerne fast til en tøjkant. Lad tøjkanten følge perlelederens venstre kant. Sy langsomt og styr tøjet, men lad perlebåndet løbe frit. Held og lykke med din nye overlocksyning på Husky-Lock. Sørg for at smøre og renholde din maskine, og du vil altid få et godt syresultat.